Læn dig mod min arm. Jeg vil støtte dig. Læn dig mod min arm. Jeg vil støtte dig. Bygningen læner sig så meget, at den ser ud til at trodse tyngdekraften. Bygningen læner sig så meget, at den ser ud til at trodse tyngdekraften. De mener, at det er vigtigt at trodse konvention. De mener, at det er vigtigt at trodse konvention. Efter konvention er stedfortræderen altid en kvinde. Efter konvention er stedfortræderen altid en kvinde. Da han var syg, blev hans pligter overdraget til hans stedfortræder. Da han var syg, blev hans pligter overdraget til hans stedfortræder. Efter hans pensionering blev virksomheden overdraget til hans søn. Efter hans pensionering blev virksomheden overdraget til hans søn. Han blev en ivrig golfspiller efter sin pensionering fra politik. Han blev en ivrig golfspiller efter sin pensionering fra politik. Hun var ivrig efter at tilegne sig mere avancerede kulinariske færdigheder. Hun var ivrig efter at tilegne sig mere avancerede kulinariske færdigheder. Ægte beherskelse af enhver færdighed tager et helt liv. Ægte beherskelse af enhver færdighed tager et helt liv. Han erhvervede beherskelse af 4 sprog. Han erhvervede beherskelse af 4 sprog.